Jeg hedder Sebastian Halvsten Hauglund, og jeg er 26 år gammel og født i 86. Jeg hedder Kasper Halberg og er 20 år gammel. Det undervisning, vi får hernede, det bygger på den undervisning, der typisk er på Statens Teaterskolers første år, som går ud på at rense systemet for alle de fysiske og sociale vaner, vi har. Rødkilde Højskole er et sted, der for mit vedkommende uddanner mig mere som menneske end som skuespiller. Fordi mange af de ting, vi laver i øvelsen, dem kan jeg også tage med mig, når jeg kommer ud. For eksempel det med at trække vejret, eller ryste kroppen, eller stå ved sig selv. Jeg skyndte mig i gang med en eller anden uddannelse, uden at tænke mig over det, som elektriker. Det kan du bare udbetale. Og efter det startede jeg firma, og det gik rigtig godt. Men jeg gik stadigvæk med sådan en, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal. Og så min kærestes mor og far, der havde kigget på mig og sagt, hvorfor prøver du ikke at lave noget skuespil? Og nu er jeg her. Før i tiden har jeg spillet med i 2 musicals i Frederikssund Ungdomsskole. Og så snakkede jeg med min teaterinstruktør om, at jeg måske godt kunne tænke mig at prøve noget skuespil. Og så foran stod hun mig, at jeg skulle tage på Rødkilde. Jeg ved ikke, jeg synes bare, at vi skulle have det lidt hyggeligt. Vi har for eksempel morgensamlinger hver dag, hvor vi får historier om hinanden, som man sjældent får. Og folk står tit deroppe med en meget stor selvindsigt. Og det får vi plads til hermed. Og det tror jeg også er virkelig meget med til, at den der forståelse for hinanden. Fordi man kan godt møde nogle mennesker hernede, hvor man tænker, han er satme speciel, eller hende der forstår jeg overhovedet ikke. Eller. Og så når man har hørt deres morgensamling, så giver det hele måske lidt mere mening for en. For mit vedkommende er det første gang, jeg får lov at lave skuespil rigtigt. Og hvis jeg er overrasket over noget, så er jeg overrasket over, hvor hurtigt det egentlig når et sted hen. Jeg bliver sendt seriøst frem. Hvor jeg blandt andet med til slaget ved Gorlis. Stykket hedder Don Juan vender hjem fra krig. Det er en spændende karakter at arbejde med. Og der har vi jo været inde for eksempel at skrive noget biografi omkring ham, som egentlig ligger helt uden for selve stykket. Det er mig. En del af plottet er, at han har den her lethed med kvinderne. Jeg vil gerne tegne dem engang. Hvad vil de opnå ved det? Jeg har aldrig tegnet en mand før. Og hvordan har han så fået det sådan? Kunne det være fordi, at han manglede lidt mor, og så har der måske været en masse andre kvinder som barn, eller faren, der har haft et lige så løst forhold til kvinder måske? Dans? Ja. Men kun du bliver mørk. Tak for en. Og sådan nogle ting arbejder man så også med. I forløbet der er vi henne i afslutningsperioden, hvor vi laver forestillinger. Og det er ligesom nu, at jeg skal tage det, som jeg har lært, og så bruge de ting. Er det det her? De siger også lærerne, at 80% af skuespillernes arbejde, det er hjemmearbejde. Og det kan blive lavet om, lige så snart du kommer op til instruktøren og det ene og det andet. Ikke? Og så synes jeg, det er enormt spændende, det der med, hvad man kan skabe sådan mellem mennesker på en scene. Det der med, at man kan skabe et scenarie. Man kan stå og råbe og skrige af hinanden. For den anden til at græde og være ked af det, og være skidelig glad med den anden. Som bagefter er ligegyldigt. For vi er jo stadig venner. Det er første gang, jeg sådan har taget et initiativ i mit liv, som handler udelukkende om noget, jeg synes er sjovt at lave. Hvor motivationen i håndværk, det har været, at jeg har kunnet tjene utrolig mange penge, utrolig hurtigt. Det der med, at man køber sig et halvt år til dig selv. Du skal ikke betale husleje, jeg skal ikke købe ind. Hvor skal vi syge det der matik? Hvad er det nu her? Jeg skal bare koncentrere mig om noget, jeg synes er sjovt at lave. Og så er der jo
samtidig med det, alle de her dejlige, kreative mennesker omkring en, som hele tiden har gang i noget. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen hernede, der er her halvt. I den forstand, at alle, der er her, de ved det helt vildt gerne, det vi laver. Okay. Så man kan altid få nogen med på at lave et eller andet hernede. Da jeg kom til Rødkilde, der havde jeg troet, at jeg skulle ned og præstere. Og vise, hvad jeg kunne inden for teater. Men da jeg så kom herned, så får man at vide det der, at I skal bare slappe af og trække vejret og være selv. Altså jeg må indrømme, at det der med at skulle sige, at jeg vil gerne være skuespiller, det er der mange, der sådan siger, nå, jeg er pøj, eller fordi det er bare så svært at komme ind. Så jeg har overvejet nogle gange, om jeg skulle sige, at jeg vil være noget andet, for at slippe for det der. Men jeg vil sindssygt gerne være skuespiller. Og håber fandme, at jeg kommer ind. Om ikke til næste år, så næste år igen. Jeg tror sgu ikke, man glemmer, at man har været her. Eller det gør man ikke. Det vil stå som et sted, hvor jeg har gjort mig nogle rigtig gode venskaber. Og forhåbentlig de første spæde skridt på de skrå brædder. Fordi nu er jeg skuespiller, så jeg tror, det vil være også et vendepunkt for mig personligt. Jeg vil nok tænke, at det er nok det bedste valg, jeg har truffet for mig selv. Men det kan jeg jo allerede sige nu. At det bedste valg, jeg har truffet, det var at komme herned på højskolen. Indtil videre.